Alle de optagelser, er det noget, du smider på din YouTube, eller er det noget, du uploader, Det eller er det, ja. er det bare... I lighed med gårsdagens optagelse, det kan vi da godt lige tage. Jeg har jo sådan en kanal herude, hvor jeg har nogle playlister. Det er jo også fra de seneste, kan man sige. Jeg har nogle gamle fra foregående semester også, hvor vi kaldte dem Skype-lektioner, men der er en hel række, også nogle online. Og det er klart, det er nogle lange optagelser, fordi det er jo hele lektionen. Så selvfølgelig kan det være dræbende at skulle det igennem, men jeg håber, I har sådan en scrolleteknik til også, når man måske har været med til noget af det, og så også kan scrolle igennem. Og det er i hvert fald bedre end ingenting, og det er jo, så har man da i hvert fald en mulighed, også hvis man i perioder ikke kan deltage. På samme måde så havde jeg egentlig forestillet mig at lave en playliste for indeværende semester, sådan så at man også har de mest vedkommende, fordi det er jo blevet til nogle stykker efterhånden. Men at alle sammen bliver altså lagt ud på kanalen, og den her statiske analyse fra i går, andet semester, det er jo, den er også bare lagt ud. Den er ikke kommet på en playlist endnu, men det får jeg lige organiseret her inden så forfærdeligt længe. Men de vil altid blive lagt herud, enten som skjult, hvis der er meget af jer på. Vi skal jo passe på alle det her data, GPD, ja, jeg kan ikke engang sige det. Så hvis det er noget, hvor I er meget med på, så lægger det som skjult, det vil sige, at man kan ikke søge det. Men de fleste vil jo da gerne bare lægge offentligt ud, så dem, der kan bruge det til noget, kan få gavn af det, og dem, som ikke, de kan jo bare lade være. Så hvis der er nogen, der har noget som helst for øvrigt, skal jeg også lige sige, fordi det er jo ikke jer, som jer, der bliver optaget, men det kan være kommentarer, der skal genkendes. Man skal jo være så forsigtig i disse tider med alle de her dataregler. Nok om det. Den her analyse, som jo er den vigtigste, synes jeg nok, hvis I sådan skimmer på de funktionskrav, vi jo egentlig sætter, når det er den lodrette lastnedføring, så kan I jo se, at alle de steder, hvor man egentlig starter en kraftvej, og det er jo dem, de grønne kasser, havde det været sådan en håndskrevet, jamen så kunne det være der, hvor man har lavet nogle kasser op og lavet sådan en ekstra ramme. Det er her, man starter en kraftvej. Og det er jo der, kan man sige, hvor konstruktionerne skal bære noget last videre ud over, hvad konstruktionerne selv vejer, og de skal jo selvfølgelig bære sig selv. Men der, hvor man egentlig starter en kraftvej, og det er jo her ved tagkonstruktionen, det er ved bjælkelaget, og så er det ved kælderdækket. Her lægger man noget ekstra last på. Tagkonstruktionen, så vil det være sne og vind, kan man sige. Og bjælkelag og etageskilserne, der vil det jo være det, vi kommer til at kende som nyttelast, når vi når så langt. I vil også kunne genkende, hvis I sådan skimmer ud over de funktionskrav, man har, at når det er lodret last, så de bygningsdele, som ligger ned, hvis man kan sige det sådan, altså tagkonstruktionen, ja, havde det været et gitterspær, så havde det været en GIF, altså en gitterfunktion. Havde det været et vandret tag med nogle bjælker, jamen så ville det have været en bjælkefunktion. Men ellers så er typisk det, der ligger ned og modtager last, det er jo noget bjælkefunktion, noget pladefunktion, og i det her tilfælde, hvor vi har et trempelspær, jamen så er det en rammefunktion. Lige så sår, at alle de her vandretlæggende bygningsdele får lagt lasten ud på noget lodretstillende, altså typisk på facaderne, det kan også være nogle søjler, jamen så fører man jo lasten videre ned igennem konstruktionerne ved hjælp af den her søjlefunktion. Og det er jo meget generelt, at sådan vil det være. Der er ikke på den måde så meget hokus pokus i det, men... Fordelen ved at opstille det i sådan en diagramform kan være, at man sådan får sig en slags huskeliste på, at jamen, hver gang man har sådan en funktion, så ligger der jo i tidernes morgen en beregning bag, altså en væg, der bliver belastet. Hvis jeg lige kunne finde en annotat her. En væg, der bliver belastet, hvis man kigger ind i gavlen af den, altså i tværsnit, sådan en væg, der bliver belastet af et eller andet, noget bjælkelag, noget etageskilt, eller hvad det er,
ja, hvis den her last, at den får ned lodret, hvis den bliver for stor, og væggen her vil gå i stykker og bryde, så vil den jo ikke gå i stykker, nu blev den lidt skæv, det er det tegnehalløj her, så vil den jo ikke gå i stykker, fordi at teglen eller væggen bliver knust, den vil jo gå i stykker, fordi den søjlefunktion er opbrugt. Altså, den her bygningsdel har jo et slankhedstal, som gør, at hvis man skal regne på det, så er det ikke bare tryk. Det er tryk, men samtidig kombineret med en slankhed. Det er jo derfor, vi også i analysen kalder det en søjlefunktion. Og dermed en søjleberegning. Lige så så, at den får lasten... Ja, undskyld. Der var nogen, der... Undskyld, det var ikke mening. Nå, I råber stadigvæk bare op. Det, nu siger jeg det ikke mere. Det gør I bare. I det øjeblik, at lasten kommer ned oven på et fundament, altså en fundamentsklods, ja, så igen må den her fundamentsklods jo ikke gå i stykker, men hvis noget skulle ske med den, så ville det netop være, at den ville blive knust. En fundamentsklods har jo ikke en udstrækning, der gør, at den agerer som en søjle. Det er derfor, jeg normalt ikke har nogen kasser omkring fundamentet. Det er blot en del af den kraftoverførende samling. Fuldstændig tilsvarende, som hvis man har en tagkonstruktion, og man lægger en rem her, og der ligger tagkonstruktionen ned på den bærende bagvæg, ja, så vil man også sige, at man har en søjlefunktionskrav til den her bagvæg, men man vil jo ikke, selvom den går igennem sådan en murrem, så vil man ikke have den inde i analysen. Den vil være bare sådan et mellemlægspapir, om I vil. Og den vil jo fremkomme, når man laver sin knudepunktsdetalje. Så kan man give sig til at analysere, er der fare for, at den her rem bliver knust, er vederlagstrykket for stort og alle sådan nogle ting. Og det er faktisk lidt det samme, der gør sig gældende med fundamentet. At i den overordnede store analyse, jamen der er det blot et stykke mellemlægspapir. Det vil jo sige, at, og det synes jeg stadigvæk er det vigtige den indledende analyse, det er jo klart, at næste step, det vil jo være at tage den vandrette belastning, altså man skubber ind på huset på facaden, og man skubber ind på huset på gavlen. Det er bestemt ikke noget, der nødvendigvis skal nås. I har jo en evaluering her på torsdag, men man må gerne gøre sig nogle notater, lige så vel som, hvis I tænker efter gårsdagens program, og tænker efter, at de indledende tanker og beslutninger, man faktisk er nødt til at tage, inden man kan lave sådan en analyse, den stammer jo fra, at man kigger på sit dispositionsforslag og prøver at tænke igennem. Godt nok tog vi et lidt tricket sted, men det skal jo tænkes igennem, kan man sige, i alle sådan de respektive snit af bygningen, hvor der er noget at tage stilling til. Men man rammer jo de fleste af dem, hvis man tager en analyse og starter lige præcis det her ene sted, som man gjorde rede for i sin analyse, jamen jeg starter altså her, og så starter jeg tankerækken hele vejen igennem. På den måde får man kigget på, jamen startende helt nedefra, er der noget med mit kælderdæk, skal det spænde fra facade til facade, skal det spænde den retning, det er noget, vi egentlig ikke har talt så meget om. Strengt talt kunne dækkene jo også spænde den her retning. Der er jo vægge sådan generelt, som måske kunne være formålstjenligt at vende det om. Men vi tog en beslutning, hvis I husker. Vi tog også en beslutning om, at der vil nok være en udvekslingsbjælke her, og vi tog en beslutning om, at jamen, for lige at få lasterne ført ned, så sætter jeg en søjle i hulrummet eller i hulmuren. Den beslutning kan bestemt også laves om, men for at få kræfterne ført ned, jamen, så og fuldende analysen lige på nær det her tricky område, jamen, så kunne man jo tage beslutningen. Vi kom igennem nogle drøftelser omkring hele det system. Altså, det her område er jo spændende, kan man sige, bygningskonstruktionsmæssigt, fordi der er en del beslutninger, der skal tages, om der er nogle bjælker, der kører den vej, eller det er en helt anden løsning, at I ender med. Så hele trappeområdet, synes jeg jo, er spændende nok. Det er også spændende nok, og det her indhak,
og få afklaret med sig selv, jamen når man nu har det her fra bygherres side lidt tricky situationer, man har rigtig gode tunge vægge, som står hernede i kælderen, oppe i stueetagen, der mangler man lige pludselig en væg, det kunne måske løses med en bjælke, men så mangler man jo også et eller andet her, hvis det sådan skulle være helt rigtigt, og flytte væggen tilbage til der, hvor den måske for en praktiker vil være et rigtig godt sted, det har måske også nogle konsekvenser over for bygherre. Alle de her ting skal man jo tage stilling til, og man kan faktisk ikke lave sin indledende statiske analyse, før man har taget de her beslutninger. Men de kan bestemt laves. Ja. Ja. Hvad mener du med det der med, at der mangler en væg derinde i stuen? Når jeg her, eller mangler, det er sådan lidt indforstået. Vi er enige om, at I har nogle vægge nede i kælderen, som går igen. Så oppe i stueplan, der har man jo ikke nogen væg her. Er vi ikke enige om det? Jo. Og man kan sige, på mange ledere kanter, hvis beslutningen nu var, jeg siger ikke, det nødvendigvis har et problem, men hvis beslutningen nu ender med i jeres team, og sige, jamen vi har nogle bjælker, som vi gerne vil have på sådan en komfortabel spænd, altså vi vil gerne spænde fra facaden og så ind til midten, og så have noget at bære på. Så der er ikke andet i det, end at så må I jo have etableret en bjælke der eller noget. Det var det, okay, så på den måde mangler den, hvad skal man sige, for superpraktikeren. Hvis der nu har været væg på væg her i hele længden af bygningen, så vil mange ting jo være nemmere, kan man sige. Ja. For en praktiker. Men det er jo selvfølgelig også derfor, at det måske netop lige præcis ikke er sådan. Der skal jo også være lidt at konstruere sig ud af. Hvad hedder det? Men Per, hvor går balancen i forhold til, at vi er lige nu er vi kun i en bisp, og vi skal jo egentlig kun overveje, og vi får det at vide, at vi skal overveje ting, men vi skal ikke løse dem endnu. Og det er jo lidt det, vi sidder og gør allerede nu. Det kan du sige, og derfor er det jo også, at når nogen har spurgt, jamen skal det her være færdigt til på torsdag? Nej, bestemt ikke. Jeg vil jo mene, at det her, det sker parallelt med, at I er inde og undersøge de her størrelser af rum, selve den her arrangering af køkkenareal og alle rummene faktisk. Det er jo det første og det vigtige over for bygherrer. Men som hvad skal man sige, statiker, så kan man jo lige så godt løbende ligesom også overveje, jamen, hvad er det så for konsekvenser, det giver. Så hvis nogen gik mig hårdt på klingen og sagde, vi laver overhovedet ikke statisk analyse, før at vi er over dispen, så vi vil også godt kunne leve med det. Altså i min optik er statisk analyse ikke på den måde bestemt af en fase. Man kan sige, hvis alle de ting, at vi talte om, ikke laves om, altså hvis det ender med, at der er en udvekslingsbjælke her i kværken, hvis vi ender med, at det er trimmelspær, hvis vi ender med at tage de her to søjler, små søjler ud i hulrummet, og det er det, vi kører med, så er den her analyse jo faktisk færdig. Helt, det er den, der ryger den statiske journal. Så på den led kan man ikke sige, at der er en statisk analyse i disten, og der er en statisk analyse i hovedprojekt eller for hovedprojekt. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Jamen, det er fordi, vi har lidt en, jeg ved ikke, en joke, men vi joker lidt i gruppen om, at vi er til næste semester, der vil vi have et mål, der hedder, at i dispen, der vil vi kun lave det, som skal laves i dispen. For ligesom at prøve at indsnævre ens, hvad skal man sige, arbejdsområde, du ved. Jamen, hør her, det er jo jamen, for det første. Og som en øvelse til det virkelige liv, ikke? Ja, jamen, for det første er det jo et super godt initiativ at have i teamet. Og jeg vil, der vil være no hard feelings, hvis I sagde, jamen det her, det har vi ikke. Vi har ikke de her kasser. Det er noget, der hører et projektforslag til. Det kunne man godt argumentere for, at man sagde, at man havde sin disp, og man havde måske 4, 8, 12 løse lapper, der hedder, jamen, hvad er det for noget tagkonstruktion? Ja, vi tror, det bliver et trempelspær. Altså, forstår I, hvad jeg mener? Bjælkelaget, jamen, skal det spænde fra facade til facade, eller skal det... Det kunne jeg som en fint leve med. Altså, I må ikke tro, at det her,
det er dispen, og så skal man lave en ny statisk analyse til projektforslag. Slet ikke. Det kan være, det er den, Nej, fordi, det ender med. Fordi det der, det minder nemlig for mig et projektforslag. Ja, lige præcis. Ja, jamen helt fordi bestemt. Jeg tænkte, da jeg så den her, vi skulle lave den statiske, der sad jeg og tænkte, jamen, så skulle vi lave ligesom vi gjorde med, hvad hedder det, med fælleshuset. At så var det ligesom det, der var scopet. Det var det, der var omfanget. Jamen fælleshuset, nu men det er selvfølgelig som statiker, der vil du gerne have, at kræfterne de bliver ført. Der er ikke så altså, mange bjælker og sådan noget udvikling, man skal tøje det for, så jeg kan godt følge det også. Ja, det er lige, altså, hvor branchen går henne. Ja, jamen det er helt, det er 100% enig i virkeligheden, at sådan kan man ikke, man kan fint have forskellige teams, der vælger at prioritere anderledes. Men når du siger fælleshuset, altså det er den, vi har her, hvis det er den, som jeg brugte i hvert fald, nogen har måske en, hvor man kigger på hele facaden. Jeg ynder i hvert fald helt fra start af, selv et simpelt hus, at man stadigvæk lige indikerer, hvor man starter. Det tror jeg på at give et bedre indblik. Men gode pointe, og I vil også kunne se, at den vandrette last, den har jeg slet ikke sådan startet på, den vil jo bare give som opfordring, hvis I kan bruge det her regnark, så kan I bruge det. Eller også det her berømte køkkenbord med en masse stickers, hvor man ligesom får startet. Så den her kan være lige så færdig til at komme i den statiske journal, hvis man ikke laver om på sine beslutninger. Og på den led kan du fint have en pointe i, at er det måske lige lovligt tidligt. Jeg kan jo godt lide, at når man får et dispositionsforslag, at man hele tiden tænker statikken med, kan man sige. Og det kan bestemt godt forsvares at gøre det i større eller mindre grad. Men på et eller andet tidspunkt skal man jo have taget de her beslutninger. Så det er fint nok, det kan bestemt godt leve med. Eller leve med, det kan være lige så rigtigt. Men altså, der er jo også meget med at lave noter, eller, hvor vi snakker om det der, den stue der for eksempel. Så kan man jo sige, vi håber på, at vi kan spænde hele vejen, men vi kan lige lave noter om, at der skal måske noget indlæg. Lige præcis, og det kunne jo også være den her disp, at man har flere udgaver af, hvor man siger, jamen, jeg laver, tager lige tre kopier, laver en, der hedder lodret last, og så får man sat alle de her krimskrams op og noter til sig selv i virkeligheden på de her beslutninger, man tager lige nu og her. Og så en til vandret last. Og vandret last, der vil jeg jo igen blot sige, jamen hvis I gør samme øvelse, når I kommer til den, og det behøver ikke at være til på torsdag, det kan også være, at man bare har nogle noter, hvis talen skulle komme om det, men at man i samme omfang vælger sig et sted, at man starter den her vandrette last. Vælger et eller andet sted, og det vil jo sige, at man med en eller anden markør kan sige, jamen hernede i kælderen, der er det jo så ikke vindlast, men der er jo da last vandret, også selv i kælderen. Det vil jo være på grund af jordtrykket. Der er noget last heroppe i stueetagen, og så kan man altid drøfte med sig selv, når man når til tagkonstruktionen, igen fordi vi har en trempelanordning, at hvad sker der, når jeg forsøger at vælte det her hus ved at skubbe det på facaden. Det, der ligger under neden, det er jo egentlig, at det er vindlasten, i hvert fald over grunden, og det er jordtryk nedenunder. Vindlasten er jo en kompliceret størrelse, som vi også vil komme til at tale om, når vi kommer i klins med normerne. Men selvom det er i virkelighedens verden, jeg laver lige et hus her, i virkelighedens verden, når man blæser ind fra vest, hvis man kigger på huset her i et plan, og man har kippen her, så vil det jo være sådan, at når man blæser ind på facaden, så vil der faktisk på alle andre flader af det her hus, altså på gavlene, vil der opstå et sug. På den modsatte facade om på læsiden, der vil der også opstå et sug. Og på den her gavl vil der være sug. Og faktisk også på taget vil der være sug. Hvis man lige... Det er afhængig af vinklen, ikke, op på taget. Ja, det er det nemlig, at hvis man har et, nu starter jeg lige med et fladt tag, og så kan man have sådan et midt imellem, og så kan man jo have et, hvor man har en høj rejsning, altså stejl taghældning. Der siger normen, og det er det, vi også vil komme til at kigge på i semesteren, når vi lige får åbnet op, at
Hvis det er fladt tag, så er der slet ikke nogen som helst tvivl, så vil der også opstå sug på det flade tag, når man blæser ind på facaden der. Når det er en meget stejl taghældning, jamen så vil der, og det er jo sådan turbulens, det er jo aerodynamik, det er faktisk temmelig kompliceret, vindtunneler, der er meget videnskab i det her, men der vil det være sådan, at der opstår noget turbulens, sådan så at, og det kan normen jo ikke håndtere for os byggefolk, vi får nogle talværdier ved at gå ind i nogle tabeller, og der hedder det sig, at al vindlast, den vil virke vinkelret på den flade, man nu kigger. Det vil sige, hvis der er sug på den her tagflade, jamen så vil man få talværdierne på sådan en vinkelret størrelse her, og så er det dem, man ligesom regner på. Det er ikke lodret, selvom man måske lige skulle tro det, men det er normens simplificering. På tilsvarende måde, hvis det ender med, at der er tryk på en tagflade, jamen så vil den komme ind som vinkelret på den flade. Og selvfølgelig på facader og gavle vil det også være vinkelret, men der giver det lidt mere sig selv. Det er en tro det eller lade være, men en simplificering i hvert fald, for at vi kan regne på det. Og der vil I, når vi kommer dertil, der vil I nok finde, at lige præcis den tagkonstruktion, som vi har i det her projekt, som jo er sådan en 45-graders taghældning, jamen der ligger man faktisk lige i det område, at når man blæser ind her, så vil det på grund af lige præcis den her 45-graders taghældning, der vil det være faktisk, at man har to tabeller. Der er en tabel, der viser et lille bitte, og ja, næsten ingen tryk, men et lille bitte tryk herude i tagkanten, og så næsten ikke noget på resten op til kippen. Og så vil der være en linje mere, der viser et lille bitte sug, og som bliver mindre og mindre op mod kippen, og så over på den anden tagflade, jamen der vil der også være et tilsvarende større sug. Så kan I sige, jamen, at er alle det her der noget, der hører den her statiske analyse til, både og, man kan sige, de her talværdier og den måde, at vinden angriber på, det er noget, som skal høre langt, langt senere til. I den statiske analyse, der skal I tænke sådan, at analysen med at få kræfterne ned, der er vi egentlig lige glade med, hvad det er, der gør noget ved huset, men vi forsøger bare at vælte huset, altså ind på facaden, så det er derfor, man så ligesom bare forestiller sig, hvis der nu er et eller andet, der skubber det her hus og forsøger at vælte det, hvad er det så, der fører kræfterne ned igennem bygningen? Og fuldstændig på samme måde, når man skubber huset ind fra gavlen, så ser vi helt bort fra, at der også vil være et stort sug lige den første bremme her. Vi forsøger egentlig bare at forestille os, jamen hvis noget forsøger at vælte huset den her, hvad er det så, der giver stabiliteten? Det er det, der ligger under neden på den her den statiske analyse. Og så er jeg jo ret, når vi har en kælder, jamen så er det ikke vind, så er det jordtryk. Og jeg ved også godt, og I ved godt, at i kælderen, jamen der vil der jo kun være jordtryk. Det svarer jo lidt til at sænke huset ned. Ikke i en spand vand, men i en spand jord, om I vil. Når vi får komprimeret det her, jamen så vil der være et konstant tryk på de her kældervægge. Og det styrer vi jo selv lidt til en vis grad, fordi når I bygger huset, så er det jo sådan en byggegruppe af noget. Det vil sige, det jordtryk, vi får etableret, det sker jo, når vi får komprimeret opfyldning op her. Og den opfyldning, den kan jo komprimeres til en større eller mindre grad. Vi har nogle talværdier, men det kommer vi meget mere tilbage til senere hen, at vi har en talværdi, der her 2,5 kN per kvadratmeter. Hvis man komprimerer opfyldet her til sådan enfamiliehuse, altså hvor det tungeste, der måske kommer til at holde her, det er en lille flyttebil eller Toyota. Og der kører man så med 2,5 skønsmæssigt, at selvom trykket jo fuldstændig, som hvis man sænker det i et spand vand, det vil blive større og større, så ser man ikke, tager man ikke hensyn til det, man siger, det er det tryk, der kommer på fladen. Hvis det har været et opkomprimering til tung trafik, eller tæt på noget tung trafik, eller der skulle være tunge køretøjer, jamen så kan man jo få det komprimeret, så man kommer helt op på 10, skulle der stå der. Men det vender vi også tilbage til. Vi vil sikkert i udgangspunktet tage 2,5 kN per kvadratmeter.
Men i analysen, og det her det er jo noget, der kommer langt, langt senere, det er vi bestemt enige om. I analysen, der vil man blot på selv samme vis som tidligere udpege sig et sted, hvor man starter, og skubber ind på huset vandret. Og så forsøger man igen at få et system for, hvordan at man kræver, hvilke funktionskrav man kræver til sin bygningsdele, for at de her typer af kræfter, de vil blive ført igennem huset. Og der kan I fint lade jer inspirere af fælleshuse faktisk, for I vil jo da finde, at det er lidt samme systematik, at der hvor vi i Excel-arks kalder det grønne kasser, det er her, det er det, jeg gør i det var dog liggert. Det er det, jeg i den håndskrevne version, der plejer jeg at anbefale, at man laver en ekstra ramme rundt omkring og siger, at det er her, jeg starter en kraftvej. Det er det, vi i vores analyse kalder de grønne kasser, hvis man bruger Excel-arket. Det er her, at man starter en kraftvej. Og der vil jo være i jeres fremtidige analyse, der vil I have noget, der her kælder facaden på det sted, hvor I nu starter. Der vil være en grøn kasse, der her facaden. Så vil der være en grøn kasse, der hedder tagkonstruktionen eller trimpelkonstruktionen. Man kan altid diskutere, om I vil se jeres trimpelkonstruktion, som hvis det ender med et trimpelspær, når noget rammer ind på sådan et trimpelspær og skubber det den her vej, så vil jeg, der er oftest to definitioner, som man sådan fint kan leve med, og det er jo et tydeligt eksempel på, at det her med funktionskravene, det er jo ikke på den måde en eksakt videnskab. Når noget skubber ind på det her trimpelspær, så er det jo en rammekonstruktion, og den vil jo være så stiv i sit eget plan, at den kan føre kræfterne ned her til jeres etageadskillelse. Og om I nu deler det op og siger, at jeg har noget, jeg kalder en trimpelfacade, og så noget, der hedder en tagkonstruktion, eller I bare kalder det hele trimpelkonstruktionen, det lever jeg sådan fint med. Og når man kommer til den funktion, der gør, at når jeg skubber ind på en trimpelkonstruktion, om I nu kalder det en rammefunktion, fordi det er det faktisk en kombination af, og så skråstreg SKF, altså en skivefunktion, det kan jeg også fint leve med, fordi alt i alt, så er det jo, at den her ramme, den er faktisk ligeglad med, om den bliver påvirket lodret, vinkelret på, eller vinkelret for den sags skyld. Når den har fået momentstive hjørner her, og man har fået tøjet de her ben for de udadgående kræfter, jamen så er hele den her konstruktion stiv i sit eget plan. Og når man forsøger at skubbe det her ind til den ene eller den anden side, ja, så kan man få afleveret de her kræfter ned til sin etageadskillelse. Og etageadskillelsen, hvis I kan lure, det er jo så dens skivefunktion, at vi skal bruge for, at den kan få kræfterne ført videre. Så hvis man sådan skulle opsummere, og det kunne være ved hjælp af nogle noter, sådan, og så kan I jo starte og påbegynde den her vandrette analyse, både af vandret på facaden og vandret på gavlen, når det ligesom passer jer i jeres proces. Men sådan som jeg ser det, så er det i hvert fald typisk, at hvis man starter et eller andet sted, jamen så vil det være, man starter med at kræve pladefunktion af den her kældervæg. Hvis I har fået påbud om, at det helst ikke skal være præfabrikerede elementer, så vil jeres valg af kældervæg, det vil vel nok være sådan et eller andet med nogle lega- eller fundablokke, eller RC-blokke, eller måske en citostøb, hvis I må det. Alle de her betragtninger kan vel komme i spil. Men typisk for det, så vil det jo være en pladefunktion, hvor pladefunktionen ligesom skal aflevere lasten for det her felt. I vil huske til jeres noter, at hvis det er blokke, jamen så er der noget med maksimale feltstørrelser. Det er der, hvis det er tegl, som det jo er i stueetagen, men det vil der altså også være det i kælderetagen, hvis I bruger blokke.
så skal I have støvet op, eller vi skal tale om, jamen er der nogle maksimale feltstørrelser? Og det samme gør sig gældende. Den pære med feltstørrelser der. Jeg sad og kiggede i en SBI, dengang vi sad og læste op til sidste semester, der. De havde jo en anden definition på det med feltstørrelser i forhold til modfelter, end vi fik undervisning i. Ja. Hvad gør vi der? Jeg holder op. Nu er jeg jo et gammelt røvhul, så jeg holder jo fast i vores beslutning, som vi har brugt i rigtig, rigtig mange semestre i virkeligheden. Hvis det, du tænker på, er det til murfelter? Ja. Ja. Og det er et rigtig godt input egentlig, og det er et fint sted lige at tage snakken. Når man kigger på sådan et murfelt, som hvis vi kigger på et her, så er det fuldstændig rigtigt, at den håndregel, som jo egentlig ikke er en håndregel, det er faktisk fra en SBI. Det er en gammel SBI bevares, men det er en SBI, der siger, at hvis det her murfelt det er firesidigt understøttet, så må det maks være 20 kvadratmeter, hvis det er sådan en almindelig opmuringsmørtel. Mm. Og hvis det kun var tresidigt understøttet, jamen så skal man halvere, så er vi ned på 10 kvadratmeter. Der har du fuldstændig ret, at i flere SBI'er, flere af de efterfølgende SBI'er, der kan man gå ind og regne en vejlængde, altså en nødvendig vejlængde på den her mur, hvor der så er en masse ting, du ligesom skal tage højde for. Ja. Og det vil jeg jo skulle gøre, hvis det er mig, der har ansvaret for de her beregninger. Vi har jo med velberådt hu i virkeligheden anbefalet, at bygningskonstruktøren har jo brug for de her overslags, jo flere, jo bedre, og det er klart på et så professionelt grundlag som overhovedet muligt. Det vigtige, at vi har ment indtil videre i hvert fald, det er, at når du har med muret med blokker at gøre, så er der nogle krav om de her størrelse felter. Og om du så bruger de gamle, de er så nemme at huske, og man kan i hvert fald huske, at der er noget omkring maksimale murfelter. Hvis du orker, og hvis du prioriterer at bruge tiden på at regne det helt nøjagtigt ud, så skal du igennem alle de her beregninger. Og det er man bestemt også velkommen til. Det er jo det her evindelige spil, eller den her evindelige balance imellem, at I skal ikke være bygningsingeniør, og I har en masse andre vigtige ting, også vigtige ting, men det er statikken jo også. Men der har I jo i det virkelige liv, der vil I jo have en samarbejdende rådgiver ved siden af. Ja. Så alt er muligt, og det kan regnes endnu mere nøjagtigt, men det kræver så bare endnu mere brug af tid. Men det er et relevant spørgsmål. I vores spil, vil vi altid sige, at det er dokumentation nok, hvis I bruger den her til jeres murfældsanalyse? Ja, så vi viser bare, at der er tænkt over, at de ikke bliver for store murfælderne, og så tager vi så den endelige beregning efterfølgende. Lige præcis. Ja. Og lige præcis den her håndregel, om du vil, jamen den er jo også den, der gør det super brugbart, altså super praktisk anvendeligt, hvor man kan sige, jamen de murfælder, hvis vi kigger op i stueetagen, og hvis man lige skæler til, jamen, hvor er et murfelt som det her, det er understøttet, jamen, det er vel understøttet af den her gavl, det, og der har man også en væg her, der har man en væg her, som kan måske bruges, og den her tung, den her kan man jo give sig til at spekulere på, kan den være afstivende? Ja, det afhænger jo af, hvis det er en tung væg, og den står oven på en tung væg, eller oven på en bjælke, så kan den jo godt. Alle de her ting kan man jo bruge de her, praktiske håndregler til. Nogen vil måske også begynde at spekulere på det felt, man har i stueetagen. Der er jo projekteret eller angivet i hvert fald noget med en skorsten. Er den godt eller skidt for det her murfelt, kan man sige, at så er det to murfelter her. Kan den her virke som en afstivning, eller er det overhovedet nødvendigt? Alle de her fornuftsbetragtninger kan man også gøre brug af med de her håndregler. Så god pointe i hvert fald, vær endelig også generelt jo sådan både kritisk, når I prioriterer, og prøv at sætte det ind i, om det lige passer ind i jeres planlægning lige nu her. For os er det i hvert fald dokumentation nok med de 10-20. Opmuringsmørtlerne, de hedder jo også noget andet i dag. Altså, man skal jo tale, at der er sådan en svag opmuringsmørtel, og så er en almindelig, og så er der en stærk, kan man sige. Det kan man jo også ende med at veksle imellem. Men i jeres analyse, der vil I jo finde ud af, at nu vil det jo så gå fra, i forhold til den lodrette last, jamen der havde man alle de vandrette liggende dele, som havde bjælkepladefunktion,
når de blev læsset ud på noget lodret stående, jamen, så er det søjlefunktion. Her, når det er den vandrette, jamen, så vil I jo ende med at resonere sikkert, at det er nogle pladefunktion både i kælderen og til jeres stueetage, som skubber lasten ud, og så kan I analysere på, hvor mange afstivende vægge I har. Når det så er kommet op til etageadskillelsen, jamen så vil det være den skivefunktion. Når noget er kommet op og skubber på etageadskillelsen her, på jeres bjælkelag, jamen så vil I typisk kræve skivefunktion af det. Fordi når noget forsøger at skubbe det her, den her etageadskillelse væk, jamen så det, den skal gribe fat i, det er jo de her gavle. Så de bliver syet ind i gavlene, og så kan de levere lasten oven på de her gavle, og deres skivefunktion fører det ned til bæredygtig jord, eller fundament og bæredygtig jord. Det selv samme gælder jo i virkeligheden jeres kælderdæk, at når I får noget af lasten fra jordtrykket ført op og skubber på kælderdækket, noget af det går direkte i jeres kældergavle, de indvendige tværgående vægge her i kælderen, og noget, en del af det går op i jeres kælderdæk. Og på samme måde vil I jo i analysen forlange skivefunktion, altså stivhed i sit eget plan. Det etablerer man jo, selvom det er præfabrikerede elementer, med fugearmering og stringarmering og kantarmering og alle de ting, sådan så at det her dæk, det vil virke statisk som et stift element i sit eget plan. Og igen, det samme vil jo ske oppe på førstsalen. Og der er egentlig en lille detalje, fordi hvis I tænker over det, nu ser vi bort fra de her åbninger, der måtte være i trapperummet. Når I har forgjort jeres etageadskillelse stiv som en skive, det gør man jo typisk med, uanset hvad I nu vælger af bjælker, der kommer nogle plader ovenpå, der kommer måske noget spredt forskalling og noget loftsbeklædning og hvad det kan være nedenunder. Så alt i alt, når det her dæk, det her etageadskillelse er sat sammen, så skulle den jo gerne være stiv i sit eget plan. Og når noget forsøger at skubbe det, så kan man jo igen få syet det sammen med sin gavle. Det er jo vigtigt. Det vil sige, at der skal være en forbindelse her, for ellers kan dækket ikke få afleveret sine laster, sådan så de kan via skivefunktion i gavlene blive ført ned til fundament. Nogen vil måske så sige, jamen hvad med de her? Der er der en tværgående væg her, og der er vel egentlig også en her. Kan de hjælpe til, kan man sige, med at være afstivende for de kræfter, som ryger i etageadskillelsen? Vil de kunne det? Jeg ved ikke, hvad reglerne er for det, men teorien kan man vel godt. Jeg ved ikke, hvor godt det er at binde det sammen for mig sammen i sådan en hu. Nej. Hvis vi har sådan et, nu kigger vi ind i gavlen af sådan et bjælkelag, og når det ellers får noget plade ovenpå, og noget spredt forskalling og et eller andet nedenunder, jamen, så er det jo stift som sådan en skive. Og vi er enige om, at ude i gavlen, for at det er bundet sammen, så er det vigtigt, at man får tøjet det her. Det er jo sådan et meget typisk en, man skal huske på, den er der i hvert fald, den her kraftoverførende samling. Og jeg tror måske også, det var det, du mente, hvis der så kommer en væg herinde, en skillevæg af noget, så vil den jo normalt måske ikke have adgang, og den vil ikke være bundet sammen med det her, den her etageadskillelse. Men det er jo ikke på den måde, fordi det er forbudt. Hvis jeg nu havde haft et bjælkelag, der lå her på begge sider, der havde jeg min loftbeklædning, og hvis jeg nu, pointen er bare, at hvis det skulle ind i den statiske analyse, og man havde behov for det, jamen så skulle den jo rent faktisk også have fat. Det vil sige, at der skulle en ramme på, man skulle have boltet det samme, man skulle have fået det gjort fast til de her bjælkelag, der er. Først nu kan den her etageadskillelse, den kan jo gribe fat i væggen, så den kan virke som afstivende. Hvis ikke man gør, og det gør man jo oftest ikke, så kan man jo sige, at i den statiske analyse, sådan en væg som den her, den vil jo kun være afstivende for den del, som ryger direkte i væggen. Igen, hvis I kigger på det her murfelt, og forestiller jer, nu trykker jeg det ind i skærmen, jamen så vil det her murfelt, hvis det er firesidigt understøttet, det vil jo netop
føle sig understøttet af bjælkelaget som den ene del. Den vil føle sig understøttet af kælderdækket som den anden del. Så vil den føle sig understøttet af den væg, som står her. Og så vil den jo samtidig også føle sig understøttet af den her tværvæg, som står der. Når man regner på sådan en murfælde, så er det noget, der med farlig fin udtryk her, brydlinjeteorien. Hvis jeg virkelig skubber det her murfelt ind i skærmen, så vil det gå i stykker sådan naturligt nok på noget det her brydlinjeteorien. Det vil sådan ligesom dele sig i en firedeling. Sådan et kuvertprincip. Og det vil sige, at den del her, det er jo den, der alt andet lige går op og skubber på etageadskillelsen. Den her sådan rundt regnet en fjerdedel, det er jo den, der går ind og skubber direkte på væggen. Så den her væg kan jo godt være afstivende, men den fører ikke nogen laster videre, fordi jeg ikke har sømmet det samme, syet det samme her. Og det er jo forskellen netop på en kraftoverførende samling eller en, der ikke er kraftoverførende. Og i de fleste tilfælde, der er det rigeligt nok, at den er afstivende for den del, som går direkte i væggen. Men alt det vil man jo faktisk have mulighed for at, hvad skal man sige, tage højde for i sin statiske analyse. Det vil sige, at når man når til den, jamen så tager man også de her betragtninger, og inspirationen er et langt stykke hen ad vejen. Det er fuldstændig som det her simple, via fælleshuset, at man indikerer, hvor man starter, og så har man altså de her grønne kasser, hvor man udvælger sig sådan et cigarbælte af bygningen, at det er der, man starter. Og resten af last, videreførslerne, jamen det er altså nogen, man tænker sig til. Og som en af jer sagde, jamen her til dispen, I vurderer selv, hvor meget I ligesom, kommer i gang med. På et eller andet tidspunkt skal man jo ligesom, eller der hører det sig til i hvert fald, at man har et eksempel og kun et, på en lodret lasteføring, man har et og kun et på en vandret last på en facade, og man har en og kun en på en vandret last på gavlen. Og I bestemmer ligesom, hvor de starter. De øvrige steder, jamen der vil det jo være noget, at man tænker sig til eller har noter omkring. Yes. Hvis vi skulle have de berømte 5 minutter lige til at fylde kopperne op, så kan jeg også afslutte, jeg slutter også lige optagelsen, sådan så de er delt i to. For det, også at vi taler om i den anden klasse, det næste, som jeg gerne ville, det var egentlig, at det var at starte på vores normarbejde. Det vil sige, at efter pausen, så vil vi lige tage en snak om det her med lasternes landkort og de indledende drøftelser til Eurocode 1 og Eurocode 0. Så min siger 11.00. Jeg lukker for mikrofonerne, og så starter vi skærmdeling og optagelsen igen lige, skal vi sige, 5 år. 11.05. Det er fint. Hej, Simon.
Ja, vi vil vi vil forlade sådan emnet statisk analyse, og det er jo en ever-going process, hvor vi jo taler sammen sådan efterhånden, som den udvikler sig derhen af. Og så vil vi starte op på noget, som vi vil bruge en del lektioner på, også fremadrettet. Og man kan sige, jamen det er jo endnu mere ingeniør nørdet, om I vil, men nogen har nok en tendens til at sige, jamen jo mere ingeniør nørdet det er jo i processen, jo længere er man også, altså i projekt og hovedprojekt, og der hvor de egentlige beregninger skal udføres. Men når vi normalt også plejer at starte det ud her, så er det fordi, at for det første er det et lidt komplekst område, hvis man kan sige det sådan, at det er ikke helt lige så let tilgængeligt det hele, når man også har mange andre rigtig vigtige ting også at prioritere. Det vi skal i gang med, det er jo introduktionen til det helt vigtige grundlæggende værktøj, når vi taler beregning af vores konstruktioner. Det er hele normarbejdet. Og det som er, nu jeg havde det her udtryk med pensum, men det som er vigtigt også for bygningskonstruktørens arbejdsområde, det er selve grundlaget for normerne. Og det er altså, jeg synes ikke, jeg ser begrænsning omkring. Jeg deler skærmen, gør jeg ikke det? Jo. Godt. Jo. At det helt vigtige omdrejningspunkt, det er jo Eurocode 0, som sådan i daglig tale er sikkerhedsnormen, og så er det Eurocode 1, som i daglig tale hedder lastnormen. Dengang, at vi kun havde dansk standard og normerne, hvor det hele var pære dansk, ja, der hed det faktisk også last- og sikkerhedsnormerne. Men det er jo blevet en europæisk sammenhæng, hvor den måde, vi regner på vores konstruktioner på, jamen det er jo i henhold til de europæiske normer, krydret med en masse danske annekser og en masse danske indslag. Det er lidt kompleks stof, det vil jeg da gerne, og derfor starter vi også, så vi har, hvad skal man sige, hele semesteret og ligesom træne det i, fordi det er her i forår, hvad skal man sige, den største introduktion til normarbejde. Jeg har ude på It's Learning, der har jeg i ressourcemappen, hvis jeg lige vil være sikker på, at jeg går ind som jeg, ja, i statikmappen, der er der dem, som vi bruger tid på, også i de første kommende lektioner. Det ligger under lovgivningsfolderen. Det er Eurocode 1, og det er last og sikkerhed efter Eurocode. Det er den, som jeg lige vil vise nu. En fin sag af en, der hedder Bjarne C. Jensen. En god civilingeniør, som har haft en finger med i utrolig meget normarbejde. Så er der Eurocode 0, og så den, som vi vil kigge på nu her, det er den, jeg kalder lasternes landkort. Allerførst, inden jeg glemmer det for øvrigt, jeg har fået lidt mailkorrespondance også omkring Revit, og til de af jer, som er startet med Revit, lad være med det. Eller selvfølgelig må I godt det, men det er tanken, at når vi nu starter der i uge 9-10 efter matrixen, at der starter vi ligesom modellering af jeres projekt i kor. Og der er en masse ting, som vi egentlig bør drøfte sammen. Så hvis der er nogen, som lad være at gå ret langt i hvert fald i jeres Revit-bestræbelser, for tanken er, at vi starter i kor faktisk, og få drøftet en del af det. I er jo allerede nu langt hen ad vejen verdensmester i Revit, når det drejer sig om at modellere. Det vi gerne vil i fællesflok starte op på, det er faktisk, man kunne kalde det projekteringsmetodik, altså langt mere metode, end det er egentlig det at modellere i Revit, det er I langt hen ad vejen rigtig gode til allerede. Så have en lille smule tålmodighed med Revit-modellen,
og vent indtil vi ligesom, der er rigeligt nok at analysere i jeres disp indtil videre. Nå, det var et sidespring. Det minder mig om, jeg har startet optagelsen, ja, så kommer det hele med godt. Super. Det vi vil kigge på nu, det er den her opstart på last- og sikkerhedsnormen. Og til den brug, der kan det være en god idé at anskaffe sig den, der hedder last og sikkerhed efter Eurocodes. Det er ham, jeg omtaler med Bjarne C. Jensen. Jeg har taget et uddrag af kapitel 1 og 2, men når jeg lige gerne vil gøre lidt reklame for det, så er det egentlig, fordi I kan se, at den gode Bjarne har tænkt på bygningskonstruktøruddannelsen primært, da han lavede den her bog. Og selvfølgelig kan den med fordel læses af alle, men den er tænkt ind i bygningskonstruktøruddannelsen, så man har en lidt anderledes indfaldsvinkel til at komme ind i normarbejdet på. Så den vil jeg da anbefale at investere i. Til vores brug her på anden semester, der kan man kan godt klare sig uden, fordi jeg har som sagt scannet fuldt og helt kapitel 1 og 2, og det er en høgerscanning, det er bare sat i en scanner, og så er det så amatøragtigt som det her, men det, og I må leve med de krims og notater, jeg selv ligesom har lavet, men det er i hvert fald sådan, så at vi fint kan komme igennem kun ved det her uddrag. Men til senere hen og til sådan i al almindelighed, kan jeg da bestemt anbefale, at de eventuelt investerer i den. Men nu og her klarer vi os fint uden. Med andre ord, så kan man også sige, at det, jeg har forsøgt at sige på bare en anden måde igen, for at give jer flere forskellige måder at kigge på det. Alt det, som jeg siger fra nu af, så frem til den enden af den her lektion, det vil I kunne læse i en eller anden form i det her med kapitel 1 og 2. Og hvis man har behov for lidt natbordslæsning, så vil jeg da anbefale, at man sådan her lige i de kommende lektioner også eventuelt får læst det her kapitel 1 og 2. Meget af det, det vil I kunne genkende fra, hvad skal man sige, første semester, fordi hvis I sådan kigger på de indledende sider i Bjarnes bog der, så vil I jo kunne huske, at vi i første semester, der gik vi jo egentlig fra det her sprogbrug om, at når ting vejer noget i kilo, så over til statikkens verden, hvor vi gerne vil arbejde i newton, og hvis det er mindretal, eller for ligesom gram til kilogram, kilonewton. Det er jo kilonewton, der er omdrejningstallet, kan man sige, eller enheden i statikken. Og når jeg ofte siger, jamen hvad vejer det, så tænker jeg i virkeligheden ikke, hvad det vejer, så tænker jeg jo rent faktisk, hvad det tynger, altså når man har gangen ind med den her tyngdeacceleration. Så det er I som egentlig godt kendt med, og det vi så skal tage hul på også, det er jo det her med lasterne. Fordi, og det er bestemt ikke for at hverken at være krukket eller være unødig akademisk. Når jeg bruger de her termer, så er det faktisk fordi, at det er dem, I vil møde også ude i litteraturen, når I skal ud og finde bæreevntabeller og alle mulige tekniske oplysninger. Så vi kan lige så godt få samtalt om de her måder at betragte det på. Jeg har valgt at ligesom vise det på en måde, hvor man kan sige, at laster generelt, og nu er det statikkens laster, vi taler om, at man kan dele dem op efter deres oprindelse. Vi har egen last, og det er jo det, som ting vejer, altså alt vores konstruktioner. Og for lige at også introducere det her med symbolsproget. Normer generelt er jo fyldt med symboler, hvor det i virkeligheden skulle være tal, jamen så bruger man i stedet et symbol. Det er jo velegnet, når man skal lave formeludtryk, hvor man kan sige, jamen du ganger med g,
så siger man egentlig, du ganger med den værdi af den last, du nu har gang i. Og der er der en generel ting, som man bruger i normen, det er, at små bogstaver, når det er laster, det er typisk tænkt som last per enhed, altså nogle kilonewton per nogle kvadratmeter, eller eventuelt per løbende meter, men det er lasten per en enhed. Hvis man ser store bogstaver, så er det typisk en punktlast. Hvis der står en søjle et eller andet sted med et tryk på et eller andet sted og virker som en punktlast, så vil man oftest bruge et stort bogstav. Når det specifikt er egen last, så bruger man oftest, og når jeg siger oftest, så er det fordi, at der er jo et vist anarki også i akademiske kredse. Også Storbin forbryder sig lidt mod de her, men i normerne, der vil det i hvert fald oftest være sådan. Storbin har en på tidspunkt en lidt anden tilgang til det. Men G, lille G for egen last og stor G for punktlaster. Nyttelast, de bliver oftest benævnt Q, lille Q igen for last per en enhed, og stor Q, hvis det er en enkelt last, punktlast. Og nyttelast, det er jo det, der dækker mennesker, møbler og inventar på en etagebolig, som den I er i gang med at projektere. Der vil det, der skal dækkes af mennesker, møbler og inventar, det vil svare til 1,5 kN per kvadratmeter. Altså, hvis vi en sidste gang lige skulle tilbage til vores køkkenbordsregning, 1,5 kilo på hver kvadratmeter til at dække mennesker, møbler og inventar. Og det er den karakteristiske, det kommer vi også tilbage til, det er den karakteristiske værdi. Den, vi sætter ind i beregningerne, den er større. Så har vi naturlaster, som er jo for byggefolk. Mestendels det er sne og det er vind. Der er også andre termiske laster, temperatur. Der er vandret masselast og nogle laster, som vi ikke i det daglige bruger, men sådan som byggemand, dame, der vil det være typisk sne og vind, at vi ligesom arbejder med, og det er også dem, vi vil introducere i det her semester. Man kan vælge at sige, at de her laster, ud over deres, hvor de kommer fra, altså oprindelsen, så inddeler man også lasterne i forhold til selve rummet, altså hvor de er distribueret på. Man har et udtryk, der hedder bunden last. Og med bunden last, der mener man, at hvis man i normerne har fundet ud af, at den last, den er så stor på den her bjælke, så skal den være den fulde værdi i hele bjælkens længde. Men man kan også komme ud for, at i normen, at den siger, jamen 20% af de her laster, de kan faktisk regnes som frilast. Og hvis man ser det udtryk, at det kan regnes som frilast, så skal man stadigvæk tænke på, at hvis det er den fulde værdi, så har det altså den fulde værdi i hele bjælkens længde. Men hvis den kan betragtes som frilast, så kan man frit belaste konstruktionen inden for rammerne af nulværdien og så den store værdi. Det kunne godt være. Forstår jeg ikke det lidt, Peter? Hvis du forestiller dig, hvis man nu satte tal ind, jeg prøver lige at sætte den her på. Det kan være, du kan være så fin at lave en god tegning, eller det bliver. Jamen, det er det. Det er det. hvad her det? Hvis du har fundet ud af, det er jo et lasterblad, og du ender med, at den her bjælke, værdien af den, det ender med, at det er 2 kN per hver løbende meter. Hvis vi lige tager et tal ind, det kan måske hjælpe. Så vil det være sådan, at hvis normen har sagt, at den værdi, det er en bunden last, så skal den her bjælke i henhold til normen, den skal belastes med en værdi, der hedder 2 kN på hver evig eneste løbende meter. Men hvis man har i normen fået udtrykt, at den her lasttype, vi nu har gang i, det kan være sne, det kan også være anden variabel last, at den skal regnes som frilast, så har du pligten til, hvis du er den ansvarshavende, at sige, okay, jeg har en udkravet bjælke som den her. Ville jeg med, jeg ved maksværdien, det er 2 kN, det vil sige, at jeg har en mulighed at sætte det på den hele bjælke, men hvis jeg kan kreere en værre situation for den her bjælke,
ved at lægge 2 kN per løbende meter lige her på den udgravende del, og så ingenting eller bare en lille smule på resten af bjælken. Hvis det i, og det er ikke altid, og det er ikke så tit, man bruger det, men hvis jeg kunne kreere en værre situation for den her bjælke, det kunne være, at jeg kunne få det her indspændingsmoment, at der er nødvendig i bjælken, til at blive større, hvis jeg kun har last her på den udgravende del, så er det det, normen siger, jeg skal. Det vil sige, jeg må også halvere den. Det, jeg kan ikke lige forestille mig en situation, hvor det vil være endnu værre, men når det er en fri last, så må du lægge den fuldstændig, som du vil, inden for rammerne af den maksimale værdi. Og det er ikke så tit, at det, vi kunne kreere en værre situation, men det er det, normen siger, at du skal undersøge, om du kan lave en værre situation. Så hvis den er fri, så kan den variere mellem 0 og det her tal, du nu har kommet frem til, og du kan placere den fuldstændig frit. Yes. Men vil det sige, procentsatsen, det er så, hvor meget i bjælken, du må belaste frit? Eller hvad? Nej, du kan sige, at du må variere den fuldstændig, som du vil. Og det her er jo egentlig sådan lidt søgt. Du har bare lov til at lægge den fulde værdi, og du kan også lægge ingenting, hvis det kunne kreere en værre situation. Det blev det ikke bedre, at jeg kunne fornemme ud i. Jeg er ikke sikker på, at jeg forstår, hvordan man skal bruge det til. Det er heller ikke noget, du ofte får brug for, vil jeg så sige. Men selvfølgelig giver det en sikkerhedsmargin, at du regner på den værst tænkelige situation ud fra den, du har fået, men jeg kan ikke se, at det er relevant, at du kun beregner på det, der hænger ud over, fordi at indspændingen, den vil jo altid være der, når nu resten af bjælken, ja, den er der. Ja, helt bestemt. Og det her måske heller ikke... Det bliver aldrig aktuelt, medmindre der kommer en stor fugl og sætter sig helt ud for enden. Men så har du stadigvæk indspændingen, så skal den jo hakke bjælken over først. Ja, men jeg kunne også, hvis jeg nu skal sådan trække den her helt ud, det I skal sådan, hvad skal man sige, forstå, det er jo, at udtrykket bundenlast, fordi en ting er, at hvis jeg nu finder ud af, at belastningen er de her 2 kN per løbende meter, så lægger den i sin fulde værdi i hele bjælkens længde. Men det kunne godt være, at hvis jeg får at vide fra normen af, at det her det er en frilast, så har jeg muligheden og rent faktisk også pligten til at undersøge, om jeg kunne kreere en værre situation, hvis det her må lægges frit. Hvis det må lægges frit, så må det også lægges med sin fulde værdi her, og ingenting her. Det kunne være en mulighed. Og hvis jeg nu skulle regne på et eller andet trækbåndsbeslag her for eksempel, og jeg får at vide, at den her last, som der er på konstruktionen, den er fri, og det lige er trækbånd, at jeg skal fundere på, om det er om det er nødvendigt, så kan man sige, hvis det havde været en bund... Ja, det er jo så i den situation nu. Ja, hvis det havde været en bundenlast, og det her, det er min situation, jamen så vil der altid være en reaktion her, og der vil være en reaktion her, hvis den er bunden. Og så er jeg clear, ja. Så er jeg clear som rådgiver. Men hvis jeg samtidig får at vide, at det rent faktisk er en frilast, så har jeg faktisk også forpligtelsen til at undersøge, jamen kan jeg fidle med den her last og lægge den et sted, så jeg kreerer en værre situation. Og lige den her kunne det jo godt være en værre situation, når den nu er defineret som frilast, hvis der så tilfældigvis er den fulde belastning her og ingenting på resten. Ja, okay. Jeg prøver at tegne noget, Per, hvis jeg forstår dig rigtigt. Hvorfor noget? Bare lige se, om jeg forstår dig rigtigt. Må jeg prøve at tegne noget, bare lige om jeg forstår dig rigtigt. Ja. Ja, det du mener her, det er egentlig, at du har en bjælk der, som er, det er belastning der, den er som den er, og den er understøttet to steder, ikke? Og den er defineret som det er selve last, det er selve begrebet, den er defineret i normen, at den skal være bunden, så er det fulde værdi på hele konstruktionen, ja. Ja. Og jeg synes, at jeg siger her, og i stedet for, der har der måske, og det er jo bare lige et tænkt eksempel, nok ikke sådan, det vil være i virkeligheden, der har du samme ramme, hvor det kan ligge indenfor, men så i stedet for, at det er et bæk, der ligger der, så har du måske en bold, og den bold, den kan gå til den ene side, og den kan, nu kan jeg ikke lige tegne pilen, men den kan også gå til den anden side. Ja. Er det korrekt forstået? Ja, fordi hvis den bare er inden for rammen af de to, hvis boldens værdi, kan man sige, den er 2 eller mindre,
så ja, kunne den i princippet også være en rundform bestemt, fordi i normen siger det, at det er en frilast. Så den kan i alle afskygninger være fra 2 og så ned til 0. Og udstrækningen kan være en halv meter her med lasten, næste halv meter, ingenting. Altså du kan variere alt det, du vil inden for rammerne af de her 2. Så det er rigtigt, ja. Og I kan sige, det er egentlig ikke så tit, man bruger det, men I vil se det, når vi nu kommer ind og kigger på de her tal i normerne, at så står begrebet der, at det kan være bundlast, eller det kan være frilast. Okay. Så, men det er rigtigt set af alle, at det er, så man ikke så tit, man får brug for det. I skal bare vide, at udtrykket, det er der. og det stopper desværre ikke her. Fordi i udtrykket, jamen, der vil man også kunne komme ud for, og det er jo så i selve rummet. Man har også begrebet tid, altså inden for tid, at lasten kan defineres. Alt sammen er det de laster, vi har inde i kassen her, men det kan altså variere i rummet, men det kan altså også variere i tid. Man skelner mellem nogle begreber, der hedder permanent last, og det er jo last, der altid er der. Når man bygger et hus, jamen så alt det, der vejer noget, det er jo naturligt nok permanent last. Men derover har man jo så også variabel last. Og variabel last, det er jo ting, som ikke altid er der. Og nu er vi ude over det her med rummet. Nu taler vi over tid. Altså, og det oplagte eksempel, det er jo netop sne og vind. Sne er der jo heldigvis ikke altid. Det kan være der, og det kan også være variabel. Og det samme gælder jo med vinden, at det varierer også. Så har man nogen, som falder en lille smule uden for nummer, det er ulykkeslast. Tidligere, da vi havde større krav om beskyttelsesrum, det har vi ikke så meget mere, men der, hvis man skal beregne sådan et beskyttelsesrum, jamen så kan man faktisk også i normerne gå ind og, ja, det lyder, det er ikke noget at gøre så morsom af, men man får nogle talværdier på sådan en standard bombe, hvad den rent faktisk giver belastning på konstruktionerne, som man jo så også skulle tage hensyn til. Alt sammen, hvis man skulle sådan slutte ringen omkring det med laster, så ud over ulykkeslasten, så har man også noget, som I næsten aldrig faktisk bliver sådan konfronteret med, men I vil jo kunne støde på det. Man skelner med noget påkørselslast, og også i brobyggerier og havnebyggerier, der kan der være noget påsejlingslast. Man har eksplosionslast og så noget termisk brandlast, som jo også er ting, man vil kunne regne på. Men hvis vi skulle ulejlige jer med det, så skulle selvfølgelig uddannelsen også være et par år længere. Så har vi den sidste vandret masselast, som jeg lige har sat på, fordi den I vil kunne finde, eller I vil kunne støde på det i hvert fald. Og vandret masselast, det er et udtryk, man bruger i forbindelse med stød. Altså, vi har jo ikke på vores breddegrader store jordskælv. Vi har dog nogen, men hvis man har konstruktioner, som er slanke, hvis I forestiller jer sådan noget tribunebyggeri af en eller anden slags, hvor man har en masse søjler og måske nogle dæk, men egentlig ikke så mange facader og blæse på, hvis man kan sige det sådan. Der ville man jo i normens forstand ikke have ret meget vindbelastning på. Og hvis man da skulle sikre, at det her det er stabilt nok for en eller anden vandret påvirkning, så har man altså et begreb, der hedder vandret masselast. Og for at finde den vandrette masselast, så tager man simpelthen en procentdel af, hvad tingene tynger, altså lodret, og dem lader man så i sine beregninger virke vandret. Det kalder man vandret masselast. Og til at sikre konstruktionerne, netop jo får rystelser af den ene eller den anden karakter. Når jeg siger, at vi har jordskælv i Danmark, så er det ikke helt korrekt. Vi har rent faktisk ganske, ganske små, der kan måles. Men vi har jo andre ting, der kan give rystelser i konstruktionerne. Det kan være tung trafik. Det kan være togstationer og i det hele taget. Og igen, de her små rystelser, som jo alt andet lige, trods alt, de forekommer. Så det, at en bygning bliver rystet vandret, det er altså ikke kun, men primært jo vinden, der skubber på en bygning vandret, men det er altså også rystelser af forskellige karakterer. Og i normerne,
til at sikre det, jamen, og specielt sådan nogle slanke konstruktioner, jamen, så bruger man altså udtrykket til at tage en procentdel af den lodrette last, og den lader man så virke vandret. Men det stopper jo igen desværre ikke der. Man kan også dele lasten ind i forskellige fordelinger. Altså man kan skelne mellem en jævn belastning, som jo kan variere. Også herover havde vi, at den kunne være bunden, og den kunne være fri inden for de rammer. Men både en bunden og en fri kan jo også variere. Lager var silo, korn, sådan lidt forskelligt. Og så nogle af de lidt mere almindeligt forekommende, nemlig en fladelast. Den her berømte damesko kan I også finde i Bjarne Jensens, at hvis fruen står ude på forskoen, ja, så vil den samme vægt, den vil jo blive fordelt på et lidt større areal i forhold til, hvis hun vipper op på den her berømte høje hæl, jamen så den samme vægt, samme tyngde, vil jo kunne give mærker i parketgulvet, fordi at den samme last er fordelt på et langt mindre areal. Og man har også et begreb med linjelast. Altså, fladelasten, det er jo nogle kilonewton per nogle kvadratmeter eller per nogle kvadratmillimeter. Linjelasten, det er, når man har den her fladelast. Det klassiske eksempel igen kan jo være, at hvis man har et dæk, som jo starter med at være, hvad fik jeg lavet der? Det var egentlig bare den der, jeg vil have med. Sådan der. Hvis man har et dæk, som starter jo med at være en fladelast. Her, det vil jo være nogle kilonewton per nogle kvadratmeter. Når den her fladelast så bliver lagt ud på hver en væg, hvis det er sådan nogle præfabrikerede dæk her, jamen så vil de jo have en last per nogle kvadratmeter. Når de så bliver lagt ud på væggen, jamen så vil det være en linjelast. Så står der oven på toppen af væggen, så står der en eller anden antal kilonewton per løbende meter, og så vil det jo være en linjelast. Og det har vi jo også til en vis grad i hvert fald noget at tale om også tilbage fra første dag. Og endelig jo en punktlast, svarende til, at fruen står op på hælen her, eller det kunne være en søjle, der står på en lille begrænsning, altså sådan noget 10x10 cm, så vil man jo sige, at det er en punktlast. Men det stopper ikke der. Vi skal lige runde landkortet af med to punkter mere, nemlig selve den virkemåde af lasterne, de virker på. Der skal vi vende os til et udtryk, som er godt nok temmelig gammeldags, og det er bestemt ikke mig, der har fundet på det, men nogle af jer kender måske det her med, at en last kan virke til ugunst, og I vil lynhurtigt kunne se, at vi møder det i tabellerne i teknisk stobi, at en last kan virke til ugunst. Og gunst, det er jo sådan et godt gammelt begreb. Gunst, det er jo godt. Altså hvis noget er gunstigt, så er det jo alt andet lige godt. Så når lasterne virker til ugunst, så er det altså, at lasterne de ikke virker til noget godt i forhold til den bjælke, man nu er ude på at beregne. I de fleste tilfælde, jamen så vil lasterne jo virke til ugunst. Når jeg har en bjælke, og jeg har fået lagt belastning på, både noget permanent egenlast og noget nyttelast, altså til mennesker, møbler og inventar, jamen jo tungere alt det bliver, jo værre er det at være bjælke. Det vil sige, jo tungere lasten bliver, jo værre er det at være bjælke, jo mere ugunstigt er det at være bjælke. Så i det tilfælde, der virker lasten jo til ugunst. Og det vil være sådan i langt de fleste tilfælde, hvis man kigger på bygningen,
når det sneer, jo mere det sneer, jo værre er det at være tagkonstruktion, og jo værre er det at være facader, bærende facader. Det samme, hvis lasten herinde på etageadskillelserne, jo større den bliver, jo værre er det alt andet lige at være dæk og søjler og alt det, der skal være. Hvorfor har jeg nu behov for det? Jo, fordi når der er noget, der kan virke til ugunst, så kunne man jo også spørge, om der så rent faktisk også er noget, at der kan virke til gunst. Altså er der laster, som rent faktisk kan virke til gunst? Og ja, det er der jo. Det er sådan det mest oplagte eksempel, som vi kommer til at tale om jo her på semesteret, det er, når I regner i normens forstand på vindlast, så vil I jo finde ud af, at det så giver sug på taget. Og det er jo klart, at hvis man isoleret set har et eksempel, hvor man er ude og regne på de her forankringsbånd, at man har behov for, og det er så det, der er mit arbejde, det er det, der er jobbet lige nu, og jeg kigger på den her vindlast, og at det er jo skidt, kan man sige, at det blæser, det er jo skidt for mine konstruktioner, men det, at de vejer noget, altså egenlasten af tagkonstruktionen, egenlasten af spærene, altså hele tagkonstruktionen, det er vel i det spil, det er vel gunstigt, er det ikke det? Det vil man i hvert fald sige, det er. Og i det tilfælde, hvor man har sådan et eksempel, lige før, der regnede jeg måske på fundamentstrykket her, jeg talte last fra sne og egenkonstruktion og nyttelast sammen, og jo større det bliver, jo værre er det at være fundamentsklods. I næste øjeblik, når jeg er færdig med de beregninger, jamen så er det måske sug på taget, at jeg skal beregne, og nu er jeg på jagt efter de her forankringer. Og i det tilfælde, jamen der er det, som taget vejer herover, der var det ugunstigt. Nu lige pludselig, så er det gunstigt, det at tænke vejer noget. Og når jeg overhovedet skelner mellem de to udtryk, så er det fordi, at den sidste bullet, det er jo noget omkring sikkerhed, at der vil man nemlig tage højde for, om lasterne de er til gunst, eller de er til ugunst. Langt, langt de fleste laster vil jo virke i det, man arbejder efter, eller arbejder på, der vil de virke til ugunst. Men i de her sådan relativt få tilfælde, sug på taget, jeg har taget et andet med her, det kunne være et søjle til et reklameskilt, eller hvad det nu kunne være, en eller anden konstruktion, hvor man har sådan en indspændt søjle. Og det er klart, i det øjeblik, at jeg giver mig til at regne på den, der er lasten, egenvægten af fundamentsklodsen, den virker jo bestemt til gunst, det håber jeg er nogenlunde forståeligt. Så i det tilfælde, der vil jeg sige, at lasten af fundamentsklodsen, den er til gunst. Og det tager jeg stilling til, faktisk i den måde, at jeg regner videre på. Så. Ja. Ja. Kan det ikke være begge dele? Begge dele. Hvis man har et tungt tag, ja. Så er ens vindtræksgrund. Ja. Så ved jeg ikke, altså så har de ikke så stort et behov for at holde taget nede, fordi taget det er tungt. Lige præcis. Men i og med, at du har et tungt tag, så fører det ned i ens fundamentsklods. Ja. Så skal den lige pludselig være stærkere jo. Lige præcis. Altså, selve begrebet, om det er til ugunst eller til gunst, det varierer jo. Hvis vi nu tager netop, som du nævner, lasten af en tagkonstruktion. Når jeg er ved at regne på fundamentstrykket her, så er det jo til ugunst, så er det tunge tag, det gavner ikke min fundamentsklods. Den skal blive større, fordi lasten, den er til ugunst. Men den selv samme tagkonstruktion, hvis jeg, når jeg er færdig med mine fundamentsberegninger, skal over og regne på de her forankringer, altså lodrette forankringer, så er det jo lige pludselig lasten af det tunge tag, så er den lige pludselig til gunst. Fordi jo tungere taget er, jo sværere er det at hive det af. Og i sidste ende, man kan nogle gange møde udtrykket, eller jeg kan beregningsmæssigt ikke få taget til at lette, og så er det jo fordi, at hvis man har en situation med en relativt stejl taghældning,
med et relativt tungt tag, altså noget vingetegl eller hvad det nu kan være, sådan generelt en tung tagkonstruktion, jamen så vil man faktisk nemt kunne komme ud for, at ved visse vindretninger i hvert fald, der kan man ikke få taget til at lette, i hvert fald i normens forstand. Og det er jo netop fordi, at man her har en kombination, hvor lasten er taget, det virker til gunst. Og nu er det ikke blot nok bare at sige det, kan man sige, fordi der, hvor man jo reelt gør brug af de her ting, om tingene virker til gunst eller til ugunst, det er netop, når vi skal til at tale omkring sikkerhed. Og det er det, hele kapitel 2 handler om, og som jeg igen gerne vil selvfølgelig bede jer om, at, når I har tiden til det, lige at skimle igennem med Bjarne. Og det vil vi jo selvfølgelig i hele resten af semesteret komme til at træne i, så det er det langt hen ad vejen vil komme til at handle om. Vi skal nemlig vende os til, at vi har nok et begreb i forhold til sikkerhed. Vi har, og det bliver mere akademisk, jeg er ked af det, men vi har karakteristisk last. Så har vi noget, der hedder en repræsentativ last. Og så har vi som det sidste noget, at vi kalder en regningsmæssig last. Og her, der ligger faktisk hele sådan grundlaget i forståelsen, og det er bestemt også det, som kan give grå hår til dem, der måtte være tilbage, at lige holde styr på. Men når vi får det talt igennem, så håber jeg, at der er trods alt en vis forståelse indbygget i hvert fald. Igen forståelsesmæssigt og oversigtsmæssigt, så kan I tage alt det, vi lige har talt om her omkring lasterne, både med lastfordeling i det her, I vil møde udtrykkene med bunden og fri last. Det er her, og plus de tabeller, vi skal bruge i teknisk stabi, hvor vi skal have en fornemmelse af, hvad der er til ugunst og hvad der er til gunst. Alt det, kan man sige, at det er det, som Eurocode 1 last på bærende konstruktioner, det er det, som den fortæller os, hvordan vi skal håndtere og hvordan vi skal behandle. Og det er sådan det i daglig tale, det vi kalder lastnormen. Alt det, der har med sikkerhed at gøre, det er det, som Eurocode 0 den handler om. Og hvis man skulle bruge den her berømte elevatortale på, jamen hvad handler sikkerhed i virkeligheden om, så kan I huske det på, at når vi skal ind og beregne konstruktionerne, jamen så gør vi egentlig altid belastningerne, dem gør vi tungere, og styrkerne, dem gør vi svagere. Altså de laster, at vi skal lægge på, for at indbygge en tilstrækkelig sikkerhed, jamen så ganger vi dem med noget, og det her med et meget fint ord, en partialkoefficient, det er den her gammafætter, og det vi hører så mange gange i løbet af semesteret, så det ikke virker kunstigt længere. Man kunne lige så godt kalde det en sikkerhedsfaktor, men så vil det jo være for let at finde ud af. En sikkerhedsfaktor, det hedder en partialkoefficient i vores sprogbrug, og derfor hedder det heller ikke en sikkerhedsfaktormetode, når vi regner efter normerne. Det hedder en partialkoefficientmetode. Så kan man knække tungen på det. Den repræsentative last, den er også en lidt tricky størrelse, som når vi har regnet tilstrækkeligt mange eksempler, så er jeg sikker på, at så vil en lille smule af mystikken i hvert fald gå af. Jeg gør lige den her lidt større, fordi hvis I forestiller jer lige her til slut, sådan en flereetages bygning, så siger normen jo, at, og her kan vi så også lige øve det her symbolhelvede, at Q, altså egen, hvad hedder det, nyttelasten på en etageskillelse, den vil de jo så kalde Q, og det lille K, det kunne være for at angive, at det er en karakteristisk last. Den, det svarer jo, hvis det er en boliglast, jamen så svarer det også til 1,5. Det kan selvfølgelig misforstås. Men havde det været en uddannelsesinstitution, så havde det været 2,5. Men det vil sige, at de her 1,5, for at gøre dem regningsmæssigt, så ganger jeg nu sikkerhed ind. Og den sikkerhedsfaktor, man meget, meget ofte bruger, det er 1,5. Det vil sige, at på hver kvadratmeter, så lægger man 1,5 gange 1,5, det er 2,25. Det er en af dem, jeg kan. På hver evig eneste kvadratmeter på den her etageskillelse. Der er det så, normen siger, jamen,
hvis jeg nu er i gang med at regne på fundamentstryk her, så ville det være lige lovligt overkill nok, hvis jeg tog min nyttelast, som i forvejen er lidt halvstor, ganger den med 1,5, og gør det konsekvent på alle etager. Der ville sandsynligheden for, fordi hvis jeg tager de 1,5 og ganger med 1,5, det svarer til 2 af min slags plus lidt fadøl, så er der altså party på den etage, så ville det være usandsynligt, at der på samtlige etager var den her relativt store last. Der er det så, man har lov til at sige, jamen, vi ganger på den første etage, der ganger man last med 1,5. Det gør vi i øvrigt også på de øvrige etager, men derudover ganger vi altså med noget, der er mindre end et tal. Vi ganger med en reduktionsfaktor. Det er den her, som næsten er umulig at sige. Den hedder psi. Det er den, der ligner sådan en ålefork og hedder psi. Så hvis jeg er i gang med at gange og regne på det her fundamentstryk, så har jeg lov til at reducere alle de ovenstående etager. Og det vi vil lære det at kende som, jamen det er så, at den last, hvor man er ganget med den her reduktionsfaktor, det hedder så en repræsentativ last. Så vi har altså en karakteristisk last, det er de 1,5, vi starter med. Så ganger vi det med en partialkoefficient, altså en faktor, så får man en regningsmæssig last. Og den regningsmæssige last, hvis der i det, man har gang i, indgår flere, så har man lov til, når man har flere variable laster, at gange med en reduktionsfaktor, sådan som man får en repræsentativ værdi. Det lyder voldsomt kompliceret, og det er kun, tror jeg, sådan erfaring, når man har regnet nogle stykker, og man har brugt det nogle gange, at, hvad skal man sige, om end ikke logikken fremkommer, men så er det i hvert fald til at håndtere. Kort fortalt kan man sige, at hvis en konstruktion føler flere variable laster på sig, jamen så vil man tage en af lasterne, den værste, og gange med sikkerhedsfaktoren. Så tager man alle de øvrige laster, den måtte føle sig påvirket af, stadigvæk og ganger med sikkerhedsfaktoren, men så reducerer man med den her famøse psi-værdi. Jeg tror, vi har en lille figur her, sådan helt afslutningsmæssigt, at vi kunne tegne på. Hvis I forestiller jer, at jeg har gang i at regne et fundamentstryk på den her lille bygning, jamen hvor mange variable laster vi den så føler sig påvirket af? Ja, det her, det er, hvis det er et terrængulv, så vil den jo nok ikke lægge noget last over på. Der vil også være nyttelast på. Men i hvert fald så vil der være nyttelast på etageskillelsen, som ryger ud på facaden og vil påvirke mit fundamentstryk. Der vil være en tagkonstruktion, hvor der er noget sne. Det vil sige, at det er én last, det er to laster, at den her fundamentstryk føler sig påvirket af. Giver det mening så langt? Der vil man så sige, at en af de her laster, den mindst farlige, den vil man reducere med den her reduktionsfaktor for at regne på det her fundamentstryk. Hvis man har en anden situation, hvor jeg er oppe og regne på en overlægger her, der ligger i et sted i huset, så vil man sige, jamen, hvor mange variable laster føler den sig påvirket af? Jamen, der er jo kun snelasten. Jamen, så er der slet ikke nogen tvivl, så er det snelasten, der skal ganges med de 1,5, altså den her partialkoefficient. Det er kun i det øjeblik, at man har en konstruktion, der føler sig påvirket af mere end én variabel, at hele det her psi-halløj, altså den her, den repræsentative værdi, den kommer i spil. Yes. Det var en introduktion, og jeg håber jo, at I sådan fremadrettet i hvert fald lige vil skimme den her kapitel 1 og 2 igen, fordi det vil være det, vi ligesom vil bygge videre på i vores indføring i last- og sikkerhedsnormen. Klokken siger 50. Jeg lukker ned for både det ene og det andet. Jeg stopper lige optagelsen her. Der. Og så vil jeg... Ja. Er det muligt, når der er sådan noget læsestof der, som der vil være godt at læse, at vi kan få lov til at få information om det inden? Fordi jeg tror, jeg havde fået mere ud af den her undervisning, hvis jeg havde læst det derinde. Ja.
Det var godt nok ganske kort, det at jeg skrev i beskrivelsen. Jeg vil bestræbe mig på... Okay, så vi skal give beskrivelsen til, om der er noget læsestof inden. Ja, det vil være det, jeg lige nok skal være endnu mere udførlig. Jeg er jo så lidt naiv, at I holder lidt øje med, hvad der bliver åbent for i folderen, men det er en god pointe. Jeg er selv stor fortaler for, at det er meget mere naturligt, at man har mulighed i hvert fald for at forberede sig, det man nu engang kan. Det vil jeg give dig ret. Ja, nemlig, jeg havde i hvert fald fået mere ud af det, hvis jeg havde læst inden. Så havde jeg haft lidt grundlæggende viden inden. Lige præcis. Det vil jeg bestræbe mig på det bedste, super, jeg kan. Tak. Altiders. Jeg siger tak for nu, og så ses vi inden. Og husk nu ikke for meget med revitten. Det skal vi nok nå. Jamen, selv tak. Det er godt. Hej, tak for nu. Hej. Hej. Hej.